I denne video skal jeg fortælle lidt om brøker. Og videoen kommer til at handle om de 3 forskellige ting, der står på skærmen lige nu. Altså hvad brøker består af, hvilke brøktyper vi kender, og hvordan man forlænger og forkorter brøker. Først her brøker, og så hvad det er. En brøker består af det, der hedder en tæller og en nævner. Og tælleren, det er den, der er i toppen, og nævneren, det er den, der er nederst. Brøkstregen, det er en division. Derfor kan man altså lave brøkerne om, som her, hvor jeg laver tælleren og nævneren om fra brøk til et divisionsstykke. Derudover så skal vi vide, at tælleren det er dele, og nævneren det er helheder. Det er det, vi kan se hernede. Det kræver lige et lille eksempel, og derfor har jeg tegnet en cirkel, og jeg vil nu forsøge at vise, hvordan man i denne cirkel laver 3/4. Nævneren, som sagt, det er helheden, og den fortæller, at jeg skal dele min hele figur i 4. Vi deler lige hurtigt cirklen her i 4 stykker. Således. Og så kigger man i tælleren og ser, at jeg har fokus på det, der hedder 3 af dem. Så jeg kan lige markere 3 af de 4 felter her. Det vil sige, at jeg har fokus på den del, der hedder 3/4, og min helhed viser, at jeg skal dele min figur i 4. Nogle gange arbejder vi med brøker, hvor vi har en helhed, og så skal finde en del af den. Det er også det, jeg kalder fra at gå fra stor til lille. Det kunne fx være, at man skulle finde ud af, hvad 3/5 af 30 kroner er. Så tager man sit tal, i det her tilfælde 30 kroner, og ganger med brøken, og så finder man ud af, at 3/5 af 30, det giver 18 kroner. Nogle gange kan opgaven også være, at man skal gå fra en del, altså en lille figur, til en helhed, og altså den store figur. Igen et eksempel, hvor vi har en fjerdedel, der er lige med 45 liter, og så skal vi finde ud af, hvor mange liter er det så i det hele. Så tager vi vores tal, som er 45, og dividerer med vores brøk. Og så finder vi ud af, at der i alt har været 180 liter. Det er lidt modsat af, hvad vi er vant til. Vi er vant til, at når vi, som her ved den øverste, når vi ganger med noget, så bliver tallet større. Og når det så er brøker, skal vi så vende os til, at tallet bliver mindre. Ligesådan er vi vant til, at når vi dividerer med noget, så bliver tallet mindre, men her med brøker, så viser det sig, at tallet bliver større. Det skal dog være sagt, at det kun gælder, så længe det er ægte brøker, vi arbejder med. Her har vi de forskellige brøktyper, som vi skal kende. Vi har det, der hedder en ægte brøk, hvor tælleren er mindre end nævneren. Og så er det vigtigt at huske på, at alle ægte brøker de giver et decimaltal mellem 0 og 1. Så har vi det, der hedder uægte brøker, hvor tælleren er større end nævneren. Det må betyde, at alle uægte brøker giver et decimaltal over 1, og at man også kan skrive uægte brøker på det, der hedder blandet tal. Det vender vi tilbage til. Så har vi det, der hedder hele tal. Det er, hvis tæller og nævner er ens, f.eks. 3/3, eller hvis nævneren går op i tælleren, som jeg har lavet et eksempel her, der hedder 6/3. Derudover så har vi som sagt det, der hedder blandet tal. Og blandet tal, det består af et helt tal og en brøk. I det her tilfælde har jeg lavet et eksempel, der hedder 3/2. Og blandet tal og uægte brøker hænger sammen, og derfor skal vi blive gode til at omskrive mellem de 2 forskellige typer. Inden vi kommer dertil, er det dog praktisk lige på tallinjen at vise, hvorhen brøkerne befinder sig. Altså ægte brøker, som vi har her, de befinder sig mellem 0 og 1 på tallinjen, hvorimod de uægte brøker, eller de blandede tal, de befinder sig fra 1 og derover. Så har vi i hvert fald styr på tallinjen også. Her der har vi vores uægte brøk, den hedder 8/3, og den har jeg så omskrevet til et blandet tal, der hedder 2/3. Hvordan man gør, jamen det vil jeg forsøge at forklare lidt mere nu. Det første man skal finde ud af, det er, hvor mange hele har jeg. Den finder man ud af ved at sige, hvor mange gange går 3 op i 8, og der kan man sige 3, 6, og så ved man, hvis man tager den næste, som er 9, så er man over 8, så derfor stopper man ved de 2, altså 3, 6. Det betyder, at jeg nu har brugt 6 ud af de 8, jeg havde i tælleren heroppe i forvejen. Derfor tager jeg mit 6-tal og trækker fra de 8, det er det jeg gør herover, og så får jeg 2 tilbage. Det betyder så, at jeg har 2/3 tilbage af min uægte brøk, og derfor tager jeg de 2 røde tal og sætter sammen, og så får jeg det tal, der står heroppe, altså det blandede tal 2/3. Det her kan man naturligvis også tegnes ud af, hvis man synes, at udregningen her var lidt vanskelig. Det man skal være på her er igen, jamen hvor mange hele skal jeg tegne, og man kan altid starte med at tegne i hvert fald en hel. Og en hel, det er det, jeg har tegnet her. Så lærte vi før, at man skulle kigge på nævneren for at finde ud af, hvor meget den skulle deles i. Og i det her tilfælde skal jeg dele min hele figur i 3 stykker. Det forsøger jeg efter bedste evne at gøre sådan her. Og så kan man så gå i gang med at tælle, jamen hvor mange har jeg brugt? Jeg har brugt 1,
2 og 3. Det var en lidt tyk farve, jeg prøver lige at lave den tyndere til næste gang. Jamen jeg har jo 8 i alt, og jeg har kun brugt 3. Jamen så må jeg kunne tegne en cirkel mere, altså en hel mere. Den hele her skal igen, ligesom før, deles i 3, fordi det siger min nævner, at jeg skal. Jeg deler den lige hurtigt igen i 3. Og jeg går tilbage og igen og noterer mig, at nu har jeg så brugt nummer 4. Nu er det ikke så flot. Og nummer 5. Og hernede har jeg nummer 6. Og jeg havde 8, så jeg mangler altså stadigvæk at lave 2. Jeg tegner igen lige en hel figur. Denne her hele figur skal, som de andre, deles i 3. Men den her gang, der har jeg egentlig kun plads til at skal bruge 2 af den. Fordi her der har jeg min nummer 7, og herover har jeg det, der hedder nummer 8. Så nu har jeg egentlig alle mine tællere. Altså jeg har 8 små stykker nu. Det betyder, at jeg nu hernede kan skrive, at jeg havde, hvis jeg lægger de her 2 sammen, jamen der har jeg 2 hele. Og i den sidste hånd, der har jeg brugt 2 ud af de 3, jeg havde. Derfor har jeg nu her 2 tredjedele. De her 2 grønne tal kan man så sætte sammen, og så får man igen det blandede tal, der hedder 2 tredjedele. Vi skal selvfølgelig også kunne gå den anden vej. Så hvis vi har et blandet tal, skal vi gerne kunne lave den om til en uægte brøk. Det er et eksempel på her. Altså at man har et blandet tal her 4 1/4, og det skal vi gerne få til de 17 fjerdedele. Det første vi ser, det er, at vi har 4 hele. En hel kan man skrive som 4 fjerdedele, og dem har jeg jo 4 af, så derfor har jeg herovre skrevet 4 af disse 4 fjerdedele. Jeg lægger lige hurtigt tælleren heroppe i toppen sammen, og så får jeg 16 fjerdedele. Så havde jeg jo stadigvæk min ene fjerdedel her, jeg mangler. Derfor har jeg skrevet den på hernede, så jeg havde 16 fjerdedele, der var mit 4-tal, og 1 fjerdedel, som hang sammen med 4-tallet. De 2 blå tal, altså tællertallene, 16 og 1, dem lægger jeg sammen, og jeg får 17. Det vil sige, at jeg har min tæller nu, der giver 17, og så har jeg min nævner, som giver 4, simpelthen fordi nævneren i starten også var 4. Og så har jeg egentlig omskrevet mit blandede tal til en uægte brøk. Den her metode kan godt virke lidt forvirrende, så derfor laver vi en regel, der hedder, at man har det hele tal, som man ganger med nævneren, og når man er færdig med det, så lægger man tælleren til. I eksemplet her, der vil det hele tal være 4 gange med 4, fordi nævneren også er 4. De 2 her til sammen giver 16. Så skal jeg plus med tælleren, og tælleren er 1. Så får jeg 17. Og så kan jeg igen skrive dem ind på den, jeg har hernede, hvor 17 skal stå på tællerens plads, og nævneren den er 4. Ligesom før, jamen så kan man også i det her tilfælde tegne ud af det. Jeg kan se, at jeg skal starte med at tegne 4 hele. Vi gør lige sådan her. Det var den ene. Så tager vi en kopi og sætter en mere ind. Det var nummer 2. Nummer 3. Og den sidste her, nummer 4. Vi skubber dem lige på plads, så vi kan have dem sammen. De her 4 cirkler, de repræsenterer mit 4-tal for de 4 hele. Jeg kigger ned i nævneren, som er her, og opdager, at jamen, jeg skal dele min figur i 4 stykker. Det var den første. Nummer 2. Jeg har nu delt mine 4 hele figurer i fjerdedele, simpelthen fordi det fortæller nævneren mig. Men jeg har stadigvæk noget tilbage her, altså efter det hele tal står der jo en fjerdedel. Så jeg sætter lige en figur mere ind. Og i den her figur, jamen den skal jeg også dele i fjerdedele, men den skal så repræsentere det, der er min brøk i mit blandet tal. Så hernede i der er jeg egentlig kun interesseret i 1, fordi tælleren er 1 ud af de 4 figurer, jeg har. Vi kan gå tilbage igen og markere, hvad for nogle vi er interesseret i, så kan vi tælle, at der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Det vil sige, at de hele, har vi altså 16 af de små figurer i, eller 16 kvarter, som man skal sige. Nede i den sidste, jamen der skulle jeg jo kun bruge 1 ud af de 4, for det fortæller brøk mig. Så der kan jeg nu sige, at det var nummer 17. Jeg kan nu skrive tallet her, der så hedder, jamen jeg havde 17 markerede figurer, og en figur, den er delt i 4 stykker. Og så har jeg egentlig tegnet mig til min uægte brøk. Det sidste, vi skal have fokus på og lære, jamen det er det her med at forlænge og forkorte brøker. Når vi forlænger en brøk, jamen så svarer det til, at vi ganger, og når vi forkorter, så dividerer vi. Jeg har lavet et eksempel her, som hedder 4/7, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at forlænge med 3.
Når jeg vælger at forlænge med 3, så skal jeg forlænge med 3, både i tæller og nævner, altså samme tal, som jeg har skrevet heroppe. Det ser sådan her ud, når man skriver det. 4/7, som der står. Jeg forlænger både tæller og nævner med 3, og så får jeg 12/21. Jeg kan også have valgt at forlænge med 2, så har jeg fået 8/14, og så videre. Forkorte brøker, jamen der skal vi forkorte med samme tal, altså dividere med samme tal. Jeg har lavet et eksempel her, der hedder 15/20, og her skal man kende lidt sine tabeller. Jeg ved, at 15 og 20 begge to findes i 5-tabellen, derfor har jeg valgt at forkorte med 5. Det ser sådan ud, når man skriver det, altså 15 det er jo der med 5, og 20 det er jo der med 5. Igen, man dividerer både i tæller og i nævner. 5 det går 3 gange op i 15, og 5 går 4 gange op i 20, derfor kan jeg forkorte min brøk til det, der hedder 3/4. Husk på, I kan se videoen igen, og ellers så er I altid velkommen til at spørge mig.